Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Vi er i runde 2, den moralske finale. Byd hjertelig velkommen til vores egen unge Mathias Hebo, nummer 27. Første talent, Mathias Hebo! Byd velkommen til den næste gæst. Sikker sejr i 8-delsfinalen, som det ikke var med runde 1. Og det er nummer 5, Anders Christensen!